Jeg hedder Benjamin. Jeg går på GG, 2A og har naturvidenskabelige fag. Og nu vil vi gerne vise jer lidt, hvordan det egentlig er at have naturvidenskabelige fag. Ja, når man snakker om solen, så er det meget uhåndgribeligt. Så derfor har vi lavet et eksempel med en bil. Bilen, den har noget brændstof, og den skal bruge det brændstof for at udføre noget kinetisk energi, altså bevægelsesenergi. Den skal køre fremad. Og det vi så vil regne ud med solen, det er, vi vil udregne den masse af brændstof, som bilen har brugt for at bevæge sig, altså for at lave kinetisk energi. Og nu vil vi vise jer, hvad der sker inde i solens indre. Vi vil simpelthen forklare jer, hvor meget solen taber af masse per sekund. Og her har vi så skrevet en formel op, hvor vi har hydrogen. Det der sker inde i solen er, når hydrogen de fusionerer, og hvor man siger, de sammensmelter, så dannes der sådan noget helium, nogle positroner, nogle neutrinoer og nogle gammakvanter, som er fotoner, altså det lys, vi kan se, der kommer fra solen af. Og nu vil jeg så forklare lidt mere specifikt, hvad der egentlig sker inde i solens indre. Her, der har vi 4 hydrogenatomer, som jeg snakkede om sidst. Og her har vi så det endelige produkt, når de har fusioneret, altså sammensmeltet. Og det her, det er noget, vi kalder tabt energi, eller tabt masse. Og det er altså det her, vi vil regne ud, hvor meget solen den egentlig taber af energi. Og kort, så vil vi gerne lige forklare, hvad de forskellige partikler egentlig er. Vi har et hydrogen, som består af proton. Vi har en helium, som består af 2 protoner og 2 neutroner. Så har vi en neutrino, som er en partikel, som hverken har nogen masse eller ladning. Så har vi så en positron, som faktisk er det modsatte af en elektron. Det vil sige, at den har altså en plusladning. Og som vi ser hernede, så har vi en proton, der bliver omdannet til en neutron, en positron og en neutrino. Og det der sker, det er simpelthen det, at det er en beta plus henfald. Og det er simpelthen det modsatte. Det modsatte er en beta minus henfald. Fordi vi har de her 2 protoner, som vi sidder hernede. Proton, der bliver omdannet til en neutron, som er en heliumkerne. Et positron, som bliver udskudt her. Og en neutrino, som bliver udskudt her. Det er simpelthen den tabte masse, som bliver brugt til kinetisk energi, og som udskyder de her partikler, som vi ser herude for heliumkernen.